Det særlige ved den er, at man igennem hele uddannelsen kan beskæftige sig med sygepleje, og det betyder, at alt det, man lærer af forskellige teorier og forskellige måder at arbejde på, forskningsmetoder, det har man lov til at rette helt specifikt imod det område af sygepleje, man selv interesserer sig for. Så faktisk fra dag et, man starter i uddannelsen, og til man er færdig med uddannelsen, så har man mulighed for hele tiden at beskæftige sig med den del af sygeplejen, der interesserer, hvad enten det er pleje af nyfødte børn, eller det er demensområde, primær sektor eller uddannelse. Man kan sætte de teorier og de forskningsmetoder, man lærer i relation til sin egen kliniske praksis. Nursing science, der vil man have nogle flere spor eller nogle flere kurser, hvor man arbejder helt konkret med videnskabelig metode, hvor man på APN-linjen vil have nogle kurser, som retter sig meget specifikt mod den kliniske praksis, altså hvor man arbejder med nogle patientrelaterede cases. Det er en uddannelse, der er udviklet i samarbejde med de kommuner, der har erfaret et behov for at have sygeplejersker med nogle avancerede kompetencer ansat, og det betyder, at vi med uddannelsen er i stand til at kunne uddanne sygeplejersker på et højt evidensbaseret niveau i forhold til, at de skal ud og fungere i den kliniske praksis i kommunerne. Så nu ser vi frem til, hvad der kommer, når vi skal i gang med de studerende. Byd dem velkommen, de skal i gang med sporet.